Du kan ikke få en god karakter uden at anstrenge dig. Du kan ikke få en god karakter uden at anstrenge dig. Hun sprang op til overfladen og anstrengte sig for at få luft. Hun sprang op til overfladen og anstrengte sig for at få luft. Gadgeten kan fastgøres til enhver lodret overflade. Gadgeten kan fastgøres til enhver lodret overflade. Tavlen består af lodrette og vandrette linjer. Tavlen består af lodrette og vandrette linjer. Den vandrette akse repræsenterer tiden. Den vandrette akse repræsenterer tiden. Dette objekt svinger omkring sin egen akse. Dette objekt svinger omkring sin egen akse. Se, hvordan nålen på skiven svinger. Se, hvordan nålen på skiven svinger. Han kiggede på urskiven for at kontrollere klokkeslættet. Han kiggede på urskiven for at kontrollere klokkeslættet. Det er træls, at man hele tiden er bundet op på, at man skal gøre sagerne på klokkeslæt. Det er træls, at man hele tiden er bundet op på, at man skal gøre sagerne på klokkeslæt. Han har en træls personlighed. Han har en træls personlighed.